Din dein Lieder ist unter den Uhr so gut, sei es ein Lied für dich, zum Kunter größer tun. Men hvis de vil bruge den til noget, som man kun kan være og alene om, må jeg hellere slutte af. Og så må jeg nøjes med at sige, se en dejlig dag. En dejlig dag i dag, jeg kan vide, hvordan den vil gå. Jeg vil lige bryde ind og sige, at dagen gik fint. Vi havde jo mormor på besøg, men vi besøgte også tit mormor. For vores mor var... Hørte vinde, og hun kom til København i fjor. Tikken hendes øjne kunne skinne, hendes tænder var som perlemor. Hun var slank og rank, og jeg vil antage, cirka 20 tommer i figur. Og jeg gik på livet med Amanda, hver en gang hun havde udgangstur. Og jeg gik på livet med Amanda, hver en gang hun havde udgangstur. Ja, vi nød det her ved Nordstranden. Og mormor kom ud, hun havde gerne termokaffen med.